Jeg er så god til at spille. Nej, vent. Det var meningen, vi skulle det her, tror jeg. Var det meningen, at slå en anden ihjel? Tror jeg. Jo, så vi er et nyt område, så... Øjeblik. Okay. Jo. Fuck sake, dude. Whee! Tænk på det swaggeste du ved. Så skiller vi de skridt afsted. Eller fra en anden kan ikke tale dansk. Du taler den danske godt. Jeg taler vældig god dansk, man. Ja, giv mig den kebab der. Jeg smider en her. Sådan der. Nej, vent. Jeg skal have en her. Jeg skal have en her. Nej. Pis. Oh. Vi skal hoppe deroppe fra, så vi skal have en til at komme herop. Sådan der. Whoop. Ah, kan du slå en portal her? Ja. Og så over på den hvide væg derovre. Godt så. Er du klar? Er du klar til swag? Ej, her. Det er herovre, den portal skal være. Det er den gule der. Måske den laver noget faktisk. Den er vi ud af. Nej, højere. Der. Goddammit! Jeg skal lige op igen. Sådan der. Højere. Lige der. Lidt højere. Lidt højere. Prøv det. Nej, sådan der. Det er fint. Se, jeg sagde det. Oh. Måske skal den røde højere op. Den røde højere op. Men jeg tror faktisk, det er mine portaler, der kan ændres. Det skal nok passe. Hov. Kan du få den gule lidt længere ned? Sådan. Der lidt til siden. Ja. For fuck's sake. Okay. Okay, gul herop. Jo, what the... YOLO swag! Yeah! Hvordan fanden kan du gøre det? Fordi jeg er højere end dig. Okay, bare roligt. Jeg tror der er noget vits herovre. Er du? Nej, der er ikke. Nu skal jeg også over. Ja, nej, jeg kan ikke komme over. Fordi din portal er væk nu. Det var noget den der ting, der gør, der fjerner portalerne. Tryk på, hvad den hedder kuglen, hvis du vil zoome ind, var du i. Ja, prøv nu. Der skal lidt længere her omkring. Der. Sådan, ja. What the fuck? Dammit. Man kan ikke komme højere op den der. Jeg prøver lidt højere. Jeg lavede hoppet helt perfekt der. Goddammit. Ja, den skal længere ned. Jeg kunne se det der hele dagen. Ej, det var højere op. Sådan der. Jeg ved ikke hvad der skete, men jeg kunne mærke, jeg så bare, når jeg trådte på det der trin. Jeg trådte på et trin, så det så. Hashtag ingen idé. Fuck, nej. Hey, puslespil. Meget stort puslespil. Altså, vi skal have en kugle. Okay. Ja. Nej. Nej. Hvad er der heroppe? Okay. Okay. Og nu kommer YOLO'et. Sådan der. Jeg har den ene her. Skal du derop på en eller anden måde? Der. Ja, smid en dernede og smid en portal op over den der lift der bag dig. Lift? Ja, kig op, ja. Der er hvide væg. Og så en der, hvor en blå portal er lige nu. Sådan der. Hvad fuck? Der er jo ikke noget. Jeg ved det ikke. Jo, jeg ved det. Bliv stående der. Jeg kan godt gøre mit bagefter. Sådan der. Og jump. Hop. YOLO! Der er den. Yep. Nice. Så skal jeg bare herop. Så skal jeg bare lige klare min igen. Sådan der, og YOLO. Yay, teamwork.
placing the edgeless safety cube in the receptacle. You should be very... Oh wait, that's right, you're not here. Gladys er så dejligt sarkastisk. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing the edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube. Ja, meget godt. Det er så bare en bitch. Sådan er det bare. Højeste proportioner. Alle bitches er bitches, man. Det er der så være en kræg. Hashtag bitches. Fuck the bitch, jo. For dig er den asshole. Oh yeah, you like that. I bet you do. Shot, drowned, crushed, burned in goo. Oh, sorry. Oh, I was just thinking of all the ways du vigtige ting. Den der. Kommer, piller ved dig. You just keep testing and testing. With perfect results. Der er noget heroppe, men... Det er sådan... Ah! Sådan der. Jeg har spildt portalerne, så du kan bare hoppe i. Du kan bare hoppe ned. Thank you with portals. Er du klar? Er du klar? Okay. Fortsætter. Jeg skal lige have luft. Og den... Det er den forkerte, jeg kommer til at skyde. Fuck sake. Det må jeg godt. du Okay, klar? husk, du skal smide den blå. Er du klar? Ja. Fuck! Was that necessary? Jeg kunne ikke lade være, okay? Okay, hop i igen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Klar? Ja. Jeg kunne virkelig ikke lade være, okay? Din lille luder. Og så skal du vist gøre det sammen med mig, eller hvad? Åbenbart. Det er så dig, der skal smide på tagerne. Oh shit. Og skal du over på den der hvide derovre? Yep. God damn you. That timing. Kalkuleret. Nej. Husk at trykke på knappen. Og fyr. Boink! Au. Mit hoved. Every time you fail, it's reminded Ah, of the way shit. things used to be. But then there you are, again, like nothing happened. Hedder og stræk latters. Den lille luder. But it just got to believe. Doesn't matter, have sex. Yeah. I can barely fit my dick in my pants. Can you write down all the ways you feel unworthy? All that I could say was yeah. Okay, der er en knap derovre, men jeg ved ikke, hvordan du skal nå den. Du mangler et eller andet. Ah. Okay, lad være med at rykke for den der. Jeg skal lige herover. Hop! Hop. Jamen, jeg skal hoppe. Swag. Okay, lad os lige udforske hele det her område. Jeg har en... Nej. Kan man det? Jo. Samme som før. Okay, hvad er det for en, der er nederst? Okay. Det er den blå der nederst. Værsgo. Og så bare tryk på knap. Og så den der bold, der kommer der. Og hopper, så hopper jeg. Whee. Ikke det mig. Nej, det siger du ikke. Hey, vend nu til jeg står på dig. Lige der. Er der en fed væg eller noget derovre? Nej. Hops. Whoop. Swag. Now you're not thinking with portals. Fuck's sake. Seriously? Do you even ball, bro? You'd be faster at this, but I can appreciate the desire to stop and smell the testing. That other scent you smell? That's the stench of my utter disappointment in you. Hun er så sød. Jesus Christ, hvor ondt.
Det siger du ikke. Du minder min mor. Det er din mor. Holy shit. Plot twist. Vi burde virkelig dele det her på Facebook. Sådan er det bare. At vi ser din stream. Op. What? There are 5,000 other two-subject teams. Der hænger nogen portal her, vi skal derovre. Hvad er der herovre? Der er... her. Det er det igen. Det bliver gentaget. Hey, hvad hænger der nu også? Jeg håber, det er rigtigt. Klar den. Det lyder smertefuldt. Det lyder smertefuldt, det der. What the... Dude, mit kamera, det var helt fucked. Okay, du skal trykke på den knap der, når du er op. Er du klar? Okay, jeg kan gøre det. Så jeg så forkert, gør jeg ikke? Det er bunken forkerte. Nu. Svært at holde styr på, okay? Den lille af er nederst. Er du klar? Ja. Jeg fik den! Nice. Og så der! Wow! Jeg fik den! Wag! Begin juggling test in 3, 2, Whoop! 1. Whoop! Dude! Ses! Nej! Jeg vil have bolden med mig. Den der disintegrated. Luder. Fucking luder. Vente på din marker. Din videnskabspartner. Videnskabspartner. Til videnskab. Stay to the end of your last test. I was confident you could finish. Aww. I was outside watching some deer frolic. What the? About the outside. Flew, bitch! Au. Au. Okay, Easy mode. det var lidt mærkeligt. Bare lidt. Okay. Okay, samme princip. Dude, jeg tror Ja. vi skal fortsætte den. Så jeg ligger to. Jeg smider den her, så du kan smide den der deroppe. Ja. Og hvor skal den anden hen? Han skal... Ja, du skal huske ikke at gå igennem den her væg her nu. Hvad siger du? Du skal ikke gå igennem den der, så forsvinder portalerne. Kig hvor du hen, du kan smide den. Jeg har brug for at kunne smide en der. Okay, kom lige her. Det her kan vi ikke gå i hvert fald. Goddammit. Du kan springe noget ind på den anden side heroppe, dyrt. Hvor? Heroppe. Sådan der, jeg har den. Jeg smider dem her. Og whoopsie. Min hjerne kommer til at gå ondt. Fuck sake, du skal ikke gå igennem den der væg, jeg siger. Ja. Nå ja, for helvede, det glemte jeg. Har du smidt den? 420 Blazing It. Jeg har smidt den. Let's go. Woo! Splat. Okay. Så kan vi den her... Øjeblik. Hvad er det for en har her? Godt så, bare hop igen nu. Bare gå igennem og så hop over på den der springboard. Kommer nu. Nej. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skal komme igennem det. Nå ja, okay, du skal også komme Ja, hjem. jeg ved godt. Ups. Swag. Nigga. Lad os lige tjekke hurtigt. Der er en knap her. Som gør, at du kan komme derover. Så smid. Okay. What the... Oh. Nej, du kan ikke det der. Nej, det kan man ikke. Øjeblik. Du skal igennem her. Du skal igennem her, Steffen. Ja. Tag det her springbræt. Det her... Springbart. Ja, Det der. bare igen. Woo! Det var meget godt.
Kom herover og gør det. Dude. Nå, derovre. Godt så. Stå på knappen, ja. Jeg har stået på knappen. Så ser vi, hvordan jeg ender. Whoops. Au. Okay. Smid dine portaler, hvad hedder der, hvor du lå før. Det havde jeg glemt. Jeg sidder kantet fast herinde nu. Ja. Godt så. Vi skal have den her med. Jeg har styr på den nogenlunde. Super. Jeg er super forvirret. Det gætter jeg godt, du var. Mommy sådan der. special. Der kommer en boks til dig. Her. Yeah. Sæt den på den der knap der. Ja. Den er liggende. Anden der. Yep. Nice. Så smid dine portaler der, hvor min lå før. Derover ved den der springbot. Ja, og så er vi igen. What the? Hvordan fanden kommer jeg igen? Er der en knap eller noget derovre? Hey, der er en ting her. Dude, bare hop ud. Oh yeah! Yeah! Nigga! Yeah. Hun kalder for mennesker. Der du drog inte bra. Jamen fy faen da. Må det i all helvete kalder hun mig for en svenska og jeg kan totalt ikke snakke svensk. Jävla svenska, ska du knulla din mamma? Jamen fy faen. Ska du ha pig i mås? Knäckebröd. I was given too much empathy with human suffering. Bitch, please do it minst til at starte med. That's a true story. Nigga. Hey, der er springbræt her. Jamen, der er også noget hernede. Okay. Prøv at gøre det igen. Kom op. Der igen. Du over til der springbræt der. Der. Okay. Det var deroppe. Jeg har det. Jeg ved, hvad jeg laver. Jeg styrer på det. Nigga. Au. Okay. Og skal vi derover, ikke? Prøv at gå herover. Der er en knap i hvert fald. Kan du stå på den? Nej, man skal have en boks. Dammit. Det er ikke en bold, det er nu rent faktisk en firkant. Hvor er en firkant? Nej. Det er såret som mine følelser. Hvor fanden skal vi have den boks der? I røven. Det kommer herop fra. Hvordan? Okay. Der kommer en boks herfra på en eller anden måde. Jo. Au. That kinda hurt. Hvordan skal man komme derop? What the fuck? Vi skal have en boks til at starte med, for at kunne åbne den der dør der. Det er dør. Okay. Hvordan tror vi en boks? Det er der spørgsmål. Hvor langt skal vi boks? Nu sker der for det her lort. Lortespil! Okay. Hvad med en af os prøver at skyde os derop? Ja, der er en knap der, var der ikke? Jeg tror der er en knap. Jo, der er en knap lige der. Ja. Okay. Okay, hvordan? Det er... Nej, det der skal ske, det er du... Smid en portal der. Og det er ikke? Jo, ja. Godt, og så bliver det bare der. Så skal vi se, om jeg har sniper skills. Det har jeg. Godt så. Kan den? Godt.
Cadino ramme knappen. Woohoo! Woohoo! Skills! Og nu kommer boksen efter mig. Wee. Wee. Whoop. Og der er den. Et. Oh, det er teamwork. Swag. Og så skal jeg smide den her, og så skal du gå smide de andre. Du skal over og hoppe. Ja. Nigga. Real life nigga. Nej, ja, sådan der. Lidt ret skævt. Man skal bare orientere sig. Det lyder smertefuldt. Din mor lyder smertefuld. Wow. Hey, hvad sker der, hvis du træder på den her? Så dør du. Lad os se. Det virkede. Excellent work. Se, hvad er problemet? Bum. Nu skal vi bare på den cube der. Hvor kom den ned? Hold kæft, Gladys. Hvor kom den ned? Den kommer derfra. Så jeg tror, det menes, at vi kan den i luften eller sådan noget. Okay, prøv at smide den. Eller vent, kig lige rundt omkring. Det Der kan er være, sådan en ting der. jeg kan også se den, men kig der rundt omkring. Det er, jeg har det der nede, jeg kan se dit syn. Så det kan være, vi overser noget. Okay, prøv at tage det der springbræt der. Det her? Whoop. Du skal give den i luften, tror jeg. Vent. Bang. Whoop. Excellent. Hold kæft, Gladys. Okay. Klar? Er du klar? Selv. Go. So close. Oh shit! Okay. God damn it. Nej. Okay. Hold kæft, du blev bange der. God damn it! Stop nu. Okay, sådan der. Okay, Go. den bliver bare ved. Okay. Jeg hopper nu. Nej! Jeg har styr på det. Congratulations on completing that last test. Oh yeah. Something troubling. Teamwork. The consequence of death. Is this Oh, even nej. science? Nej, hørte du, hvad hun sagde? Yay. Den skal bare have noget piggemos. Jeg skal bare have noget død. I mos. Okay. I bet you like that. You filthy whore. Your mother was a hamster. Your test Who's also Italian? I went there. too slowly. Maybe you are getting human emotion. Who's also You Italian? need real encouragement. No. Let's see if this Who's helps. also Italian? You are the most advanced model of robot Aperture Science Oh. has ever continued. Hey, fuck tart. Prøv nu. Prøv nu igen. Okay, prøv nu. Oh, vi skal time det. Shit, Så der skal have en der og en der. Det bliver sjovt. Ja. Okay. Er du klar? Ja, Tre, 3, 2, 2, 1. 1, nu. Swag. Se, det er teamwork. Ja. Vent. Crush og start. Dude, kom væk. Oh. Skal bare... Det kommer tættere på.
Din mor kommer til dig tættere på. Jeg hører den der. Piu. Det er anyone say YOLO. Den samler sig ikke sammen. I'm not sure how I can make these tests any easier for you. Jeg skal bare lige teste noget. Øjeblik, der kigge på resten af rummet. Der er hvid væg deroppe, kan jeg se. Og der er springbræt deroppe. Hvor? Så det gælder at springe igennem lige snart. I get it. Sikker på det? Overhovedet ikke. Jeg slipper jo. Nope, I don't get it. Det kommer slet ikke langt nok. Det er det her problem. Der er ikke nogen hvide væg eller hvidt gulv. Okay, meningen er, at vi skal ramme den der knap derovre, ikke også? Det der planen. For at gøre det, skal vi ramme den der. Så vi vil skudt henover og ramme knappen. Wee. Men for at vi kan ramme den der... For at ramme den der, skal vi igennem den der på en eller anden måde. Hvor vi har... Hvad fanden er... Hvad er det? Kan vi det her? Kan vi det her? Wee. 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 Shut the fuck up. Wee. Tak. Det er min. Lad os gå hen den. Okay. Værsgo. Det er min. Se, der gik ikke noget galt lige nu. Oh shit. Se, der gik ikke noget galt lige nu. Famous last words. Der. Jeg har det. Okay, Smid portal der. Og en der. lige der. Og så venter vi på de her laser der væk. Væk, det der skal du vende i rører. Hvad? Jeg kommer bare til at penge, der er en pleje nu af det. Kom så. Det var en sidst. Fuck sake! Nope. Det kunne så gå så galt. Så går jeg godt. Så er det en elevator. Ja. Okay, hold den inde. Ikke noget af de her crushers, der kommer. Pjat med dig. Okay, boksen kan godt overleve dernede. Nice. Ja. It's been ready. Give it to me, baby. Ak ja. Skynd dig. Hvad fanden skal jeg gøre heroppe? Jeg ved det ikke, men jeg vil gerne væk. Men kan det her? Kan det her? Jeg dør nu. Nej. Man kan dukke sådan om. Nice. Kan man dukke så? Ja, kontrol. Det vidste jeg godt. Okay. Kom herover og gør det her så. Så prøver jeg at kigge. Goddammit. Jeg tror, jeg har styr på det. Duk bare kontrol. Det overlår du. Okay, igennem det der nu. Godt, hold den der. Hvor mange gange ser den klik, før den hen ved mig? 3 cirka. Men det er lige meget. For jeg har fået styr på det. Okay. Nailed it! Yay! Så herop. Inden vi får at blive smadret. Jeg griner virkelig, hvis du gør. Boink! Hop! Bare tag det springbræt. Okay, der er ikke noget svært, vi skal. Obviously. Kan vi åbne døren igen? Sådan der. Kan vi placere portaler derinde? Nej, der er ikke nogen hvide væg overhovedet. Hvis vi rammer her, hvilket vi automatisk gør. Haps. Okay. Jeg kan lyst stoppe døren. Nå. I can't decide which is my favorite. The for crushing you, or the
assembling machine. Okay, det er virkelig ked af.